I går aftes, der fandt jeg noget på internettet, som jeg fandt morsomt, og så sad jeg og modede mig lidt over det. Og så delte jeg det på Twitter og på min Tumblr. Og det var så det. Men så i dag, så kom jeg i tanke om det igen. Og så viste jeg det til min kone, som så også modede sig over det, men hun modede sig højlydt. Og hun grinede. Og det smittede lige pludselig helt vildt. Og pludselig grinede jeg også meget mere. Og jeg morede mig meget mere, end jeg havde gjort aftenen før, da jeg sad og kiggede på det alene. Og dem her, jeg sad med tårerne trillende ned ad kinderne, og vi begge to grinede, som jeg ikke har grinet i lang tid. Griner, når man skal dele med andre mennesker, gør det meget bedre.